Så er vi ved at pakke de sidste ting. Der bliver arbejdet hårdt her på molen. Så der er mad til søfarerne. Vi er klar. Det er søens folk. Søens sultne folk. Michaels idé. Ingen andres. Hvad har vi her? Frokostboller. Fotograf, der er lige lidt godt til. Så får vi morgenbolle med. You have to pay in euros. Yes. Det kunne godt ligne 2 reb i storsejlet. Måske et. Og der er fuld opbakning herfra. Ja. Ser du til det, Claus? Jeg skulle lige til at fløjte, men det går jeg i tanke om, det må jeg ikke. Skal den have sådan 10 minutters tid, ikke? Har du taget, hvad du skal bruge? Ja. Alright. Hej. Så er det tid til en lille update. Vi er på vej nærmest stik øst, og vi har Mallorca tværs. Og vi har været lidt heldigere med vejret, end vi havde regnet med. Så vi går sådan en form for tværs, ligger og lokker omkring 5,5-6 knop. Et reb i storen, og det er bare fantastisk sejlads. Vi havde sådan lidt et vanvittig oplevelse på Ibiza, hvor vi kom ind i nat kl. 3, og i morges kl. lidt i 8 blev vi kuporligt smidt ud. Because this is a harbor privado. Så afsted til hest. Vi fik sat Claus af, og han kom godt videre. Skal vi starte igen? Sig farvel til Claus. Hils på Sardinien. Vi gør. Hej. Okay. Ja. Det er klart en skoletræning, det her. Så havde vi lige besøg af tolderne, som lige smadrede et sensor. Knap så fedt, men sælger vi. Så er der muligvis bid. Hold da kæft. Hold Der da er kæft. ekstremt fart med. Ej, den er helt oppe at kæmpe. Nå. Så må vi... Den er flot. Ja, den er fuldstændig fantastisk. Kæft, den er flot. Så er blodbadet forbi. Rå udskæring. Det må man sige. Så er der aftensmad. Og dagens ret kommer her. Det er fisk ved 10 graders hældning. Frisk fanget fra Middelhavet. Bliver ikke større. Velbekomme. Tak. Filmer du, eller er det stilt? Filmer. Den er top.
Ja, så har vi desværre oplevet lidt motorvanskeligheder. Det er ikke det sjoveste ude midt på Middelhavet, men vi prøver lige at fikse det. Ja, så er vi nået lidt længere. Vi ligger og krydser igen op imod Sardinien. Vi har jo simpelthen bare haft modvind hele vejen, men heldigvis er den ikke så kraftig. Her i nat havde vi motoren kørende lidt, og lige pludselig så gav den bare nogle meget mærkelige rystelyde. Så vi må simpelthen lige stoppe op og trimme skulen, så vi kunne sejle for sejl, og så ellers gå i gang med at prøve at finde ud af, hvad pokker der var galt. Og det har vi stadigvæk ikke helt fået lokaliseret. Men lige nu der ligger Carsten hernede, hvis vi kan få ham med at prøve at gennemgå hele den checkliste, som vi fandt i instruktionsbogen. Vi prøvede at gennemgå et kølesystem, vi havde impelleren ude, vi gjorde alt, hvad vi kunne. Og vi er jo sådan ikke motoreksperter, så det er lidt noget øv. Vi kunne godt tænke os at have haft en motorperson med. Men hvorom alting er, så er Carsten i gang. Jeg ved ikke, om I kan se ham hernede. Carsten, kan du lige give en rapport? Jamen goddag, det var sjov. Goddag. Og en rapport, dagens rapport fra maskinrummet, fra motorrummet i Sweetwater. Sker der lidt af hvert, som omfatter noget værktøj her. Vi skal jo prøve at finde ud af, hvorfor helvede den lavede den her mislyd midt om natten. Fordi hvis den gjorde det i nat, så kan den jo godt finde på at gøre det igen. Medmindre vi finder ud af, hvorfor den gør det. Så det er fast arbejde her fra maskinrummet, fra amatørmekanikerne. Det er skide sjovt. Det er pisse sjovt at sejle. Velkommen ombord på Forgus 37. En båd, der er lidt i kategori med Malø og Haberasi-bådene. Jamen, vi starter med Pantry lige ved nedgangen. Så har vi salonen. Og husholdersken har desværre haft fri i dag, så der er rodet lidt. Dejlig forkahyt. Og her har vi kommandocentralen. Og fra den kan vi bevæge os ud i Captain's Cabin, hvis jeg ellers skal komme forbi. Og her er der jo en dejlig luksuriøs agterkahyt med skylight. Det var det. Tilbage til studiet. Det bedste ved nattemagter, det er, når den er over, og man får lov at se solen stå op. Forza Italia! Sardiniens svar på Rønne Fiskerihavn. Og der er totalt vindblæst, og der sker ingen skid, og der er ikke noget bad. Der er til gengæld heller ikke noget toilet, vi kan bruge. Men vi kan ligge her, det koster ikke noget. Så på den måde så hænger tingene jo smukt sammen. Jamen, det er jo fint. Ja. Og jeg har sådan set aldrig prøvet noget lignende. Det svarer lidt til at være på Brug værtshus i Esbjerg i 60'erne, tror jeg. Men vi er landet, vi har fået fuel, vi har fået vand, og lige nu har vi simpelthen fået 2 ishamrende kolde øl. Og de ligger simpelthen så godt, som sådan en øl overhovedet kan ligge. Det er verdensklasse.
filmagtigt. Så kom vinden. Vi har ventet på en uge. Nu ræser vi derud af på en lens og ligger på en 7 knop. Og der er sådan en 8, 9, 10 sekundmeter. Og det er jo fantastisk. Så vi kommer nærmest 12 timer tidligere i havnen, end vi har regnet med. Men fede tider. Vi nyder det. Så er vi kommet til Palermo. Ja, det er vi oppe på Hafenkontoret og få styr på det hele. Vi landede på sådan en fuel station. Klokken, hvad var den, 3:30 eller sådan noget. Ja, og blev vækket ved en 8-tiden, fordi vi skulle flytte over på den plads, vi havde booket. Hvor vi så først blev lagt ind på en plads, og fik det hele gjort klar, og så bagefter fandt de så ud af, at det var så ikke lige den plads alligevel, så vi tog lige øvelsen en gang til på en anden plads. Men nu er der ro på, og nu er vi på vej ned på båden for at få en rigtig god kop kaffe. Espresso. Espresso. Ciao. Eu capisco. Can you smoke underwater? Yeah. Yeah, of course you can. Yeah. I have pictures with the equipment and my cigarette in the water. Love it. Vi savnede fisk, så vi kommer altså til at gå på sushi-restaurant. Og vi har selv været nede og dykke. Ja, det er For at rigtigt. finde de her languster det her. er. Du har fanget den. Ja. Ja. Og det var svært at få fat i, men man kunne faktisk tage den, hvis man var hurtig nok. Meget hurtigt. Så kunne man tage den med de bare næver. Ja. Og nu ligger de her. Ja. Tak for turen, skipper.